Jeg har i over 20 år lavet cremer. Da jeg var en 14-15 år, der fik jeg min første opskrift på creme. Og jeg kan huske, hvor fantastisk det var, det der med at opvarme olie og opvarme vand, blande det og få en lækker creme ud af det. Man kunne smøre det i ansigtet, og jeg kunne færdig til min farmor. Og, altså, det var virkelig fascinerende. Og den passion har jeg beholdt i de her 20 år, der er gået. Og jeg har hele tiden eksperimenteret med nye cremer og forskellige ting til ansigtspleje, til håret. Og de fleste, de ved godt nu, at vi skal indtage rå, koldpressede olier. Og så er det, jeg begynder at undre mig over, hvorfor er det, at vi opvarmer de olier, vi smører i ansigtet? Huden skal ikke undervurderes. Huden er vores største åndedrætsorgan, større end lungerne. Det, vi smører på huden, sidder og virker hele dagen. Det trænger ind i kroppen. Det er vigtigt, at det er rent, og det er godt, det vi smører på huden. Ikke ødelagte olier, for eksempel. Så nu har vi simpelthen fundet en knalddygtig kvinde, som sammen med os har lavet vores cremelinje. Det er lækre olier. Vi har været mildest talt verden rundt for at finde de her fantastiske produkter. Og nu lancerer vi simpelthen vores Jo Organic, som er økologiske, langt over økologiske produkter. Vi må faktisk kalde det økologisk, hvis vi bare har én enkelt økologisk ingrediens i, og resten er kemi. Men vores kriterie er 100% økologisk, 100% koldpresset, 100% rå og uopvarmet. Det skal være virkestoffer, ingen ødelagte næringsstoffer. Det skal være ren, rå virkning.